Jeg vil i den her video vise, hvordan man laver et kortsplice. Jeg starter med mit træslåede tovværk. Det har jeg markeret ude i enderne med en rød, gul og sort farve for nemhedens skyld. Så har jeg taget midt på tovværket og lavet en tackling for at sikre mig, at kordelerne ikke trævler sig yderligere op og gør tovværket ubrugeligt. Det første man gør, det er at få fordelt de 3 kordeler fra hinanden. Tag det andet tovværk og sæt dem sammen ved tacklingerne her, således at hver kordel kommer ind imellem hinanden, og 2 kordeler ikke ligger imellem 2 andre kordeler. Så tager jeg og skal lave mit første indstik. Jeg starter med den sorte. Der skal jeg åbne i tovværket her og føre den sorte igennem. Så roterer jeg den. Tager den røde her. Åbner op for den næste kordel i tovværket. Og fører den igennem. Strammer lidt op. Så roterer jeg den igen. Åbner den næste kordel op med at rotere tovværket, og så fører jeg den gule igennem. Nu har jeg lavet mit første indstik. Så går jeg tilbage til den sorte, og herefter skal jeg følge over-under princippet. Det vil sige, at først så tager jeg den over den næste kordel, og så under. Roterer igen, tager den røde her, fører den over den her kordel, og så under den næste. Så den gule, fører den over en kordel og under en kordel. Få strammet lidt op undervejs. Så den sorte igen, over en kordel og under. Den røde, over og under. Sådan. Tager den gule til sidst. Fører den over en kordel og under. Nu har jeg ført dem igennem 3 gange, så kan jeg lige tage og lige nuller den imellem mine håndflader, sådan så at den bliver tæt og strukket ud igen. Så vil jeg gerne slutte af med at lave en tackling ude for enden af mit splice. Herude. Således at mit splicing ikke går op igen. Man kan på syntetisk tovværk som det her også vælge at brænde enderne, men på alt naturligt tovværk skal man tage og lave en tackling. Det giver det bedste resultat. Klipper de overskydende ender af. Og så har vi lavet vores kortsplice på den ene side. Så den anden side, der følger man samme metode og slutter ligeledes af med en tackling.